Jeg har 3 pony galoppløb i dag. Kategori 3 ponyer, de starter ikke nogen af dem. Så har vi en udgået i kategori 2 ponyerne, så der kun kommer 2 til start her. Og så slået sammen med kategori 1. Der bliver så en vinder i hver kategori, altså en vinder i kategori 1 og en vinder i kategori 2. Kategori 2 ponyerne, de rides med et nummerdel. Og vi har i kategori nummer 2 Lorena. Den rides af Nicoline Åkvist. Har deltaget 4 år med 4 førstepladser. Ej, der er en, der er faldet af, mand. Jo, der kommer en hest. Kom så, Linnea! Kom så, Linnea! Ja, det er godt, Linnea! Der er for mange af dem på de... Et skat. De blev nummer 1 begge to. Fordi den ene er en etterpony, og den anden er en toerpony. Det er 2 forskellige størrelser. Så der er 2 nummer 1, og det var de 2. Og så er den sidste. Er det alle dem her? Nej, sej, tøser! Må jeg ud? Og den sad ordentligt. Er det der? Stik mig en skøjt, så gør vi nu. Der er rende efter en pony, jeg tror, fanden vil løbe lige. Vi har vinder! Var det godt, Susie? Det kunne ikke se noget, vel? Det er ikke noget. Nej, men jeg ved ikke, hvordan pony der rende løb. Hvad? Det er for den pony, der rende med skidt. Ja, hvad med den, siger? Jamen, jeg tror, det var lyn. Jeg rendte der efter en skoven. Tror du, det var lynet nu? Ja. Jeg var fandme der. Se, nu får Linnea. Og så siger hun, det var nummer 1. Dansk pony derby. Ej, var det stærkt. Ja. Se sådan et bånd. Ja, jeg kan godt høre, hvad jeg tror. Det er ikke også? Linnea, hun hygler om lidt. Hele vejen derover. Ingen ballade med. Nå. Hvor fint! Han er også trænet af en... Janni, prøv lige at vende rundt. Ikke, Janni? Janni? Klap! Bravo! Når du får prinsesserne heste, så skal du stå og ryge.